Den første udfordring for en fisk, der fanges i en trawl, er vandets hastighed. Slæbehastigheden afhænger af målarten og fiskepladsen, typisk mellem 1 og 2,5 meter i sekundet. Her slæber vi med 1 meter i sekundet. Som du kan se her, falder alle arter tilbage på grund af strømmen. Rundfiskarterne, som vi kan se her, svømmer op til 2,5 meter i sekundet for hvilling og torsk, og op til 5 meter i sekundet for sild. Se nu på fladfisken i bunden, og følg den svømme fremad. En fladfisk som rødspætte kan svømme op til 1 meter i sekundet. Det er den maksimale hastighed, men den er kun holdbar i kort tid. Når fisken bliver træt, kan den vende om og svømme med strømmen mod fangstposen. Nogle vil forsøge at flygte, men som du kan se her, er det ikke altid en succes. Når de kaster sig op mod flugtåbningen, skubber strømmen faktisk fisken bagud. Hvis strømningsforholdene er de samme for alle fisk, kunne vi forvente, at alle vil reagere på samme måde. Hvorfor forventer vi så, at kun bestemte arter og størrelser vil undslippe